Hej Pia, jeg prøver lige at vise dig det her nye Mail Poet, som er det nye nyhedsbrevssystem. Jeg går lige herop og klikker for at komme ind i backenden på hjemmesiden, og hernede der har jeg noget, der hedder Mail Poet, og der er en masse forskellige funktioner. Men hvis jeg klikker på Mail Poet, så får jeg straks det nyhedsbrev, som er sendt, og se her. Nu er det lige før, det er nu. Her kan jeg se, at det er sendt til 757. Der er 6,9%, der har åbnet det, og 1,2%, der har klikket. Og de skriver også godt arbejde. Kom tilbage for at se, hvordan det går om 6 timer. Det er klart, så vil de tal ændre sig her. That's it. Man kan så klikke på det her grønne skilt her, og så får man mulighed for at købe sådan en premium udgave for at se mere udførte statistikker over, hvad der er sket med det her nyhedsbrev. Men det er klart, det er en købversion, og det kan man så gøre og klikke og oprette dig gratis. Ja, på et eller andet tidspunkt, så kommer man nok til at betale. Men her kan jeg så se, at okay, ud af de 757, jamen det er lige sendt. Der er 6,9% åbnet, det er selvfølgelig dårligt. Det ændrer sig garanteret i løbet af dagen og i løbet af de næste par dage. Så fremragende afmeldt. Der er 0,4% afmeldt. Og i det hele taget, så kan jeg jo se, hvem der har afmeldt og tilmeldt osv. under. Herude til venstre har jeg abonnenter. Og det er de abonnenter, som er importeret fra Mailchimp. Og her ligger de alle sammen. Jeg kan søge på dem ved at taste heroppe og søge. Hvis jeg søger på mig selv for eksempel. Collage. Der siger søg. Jamen, så finder den mig her. Og her kan jeg se, at jeg er tilmeldt den 4. december. Altså i går, da jeg oprettede det hele. Jeg kan redigere, jeg kan slette og gøre videre. Men her kan jeg så også se, at 754 er tilmeldte. Der er ubekræftet 12. Jeg ved egentlig ikke lige umiddelbart, hvorfor det lander her. Det er blandt andet mig selv, der er landet her. Men der er altså nogen, som på en eller anden måde er kommet med over fra Mailchimp, som ikke er bekræftet. Så jeg kan ikke rigtig bruge dem til noget. Jeg kunne vælge at slette dem alle sammen ved at trykke slet eller flytte til papirkurve. Men nu lader jeg dem lige ligge et øjeblik her. Der er 3, der er afmeldt, og det er sandsynligvis i dag. Så de her 3 har altså afmeldt nyhedsbrevet, afvist osv. papirkurven. Jamen, der er 2, der er smidt i papirkurven, for den fik jeg manuelt på mail, kunne jeg se, at de ikke ønskede at få det med, men de havde ikke benyttet sig af den her funktion ved bunden af nyhedsbrevet, hvor der står afmeldt. Men så det må man jo ind og gøre manuelt, altså søge efter abonnenten og slette den, hvis de ikke vil have nyhedsbrevet mere. Men som sagt, her er alle de 769 tilbage i en lang liste her. Så det er lidt om statistik og ting og sager, men som sagt, lige snart man klikker på Mail Poet, jamen, så kan man se statistikken. Man kan se, at den allerede ændrer sig. At 7% har åbnet, så det går fremad. Og så har jeg så det, at hvis nu jeg vil lave et nyt nyhedsbrev. Jamen hvis du synes om det gamle, og det vil jo typisk være et godt udgangspunkt, jamen så kan jeg køre cursoren hen over her, og så kan jeg vælge at trykke på duplikere, og så lave den en kopi, som selvfølgelig ikke er afsendt. Og hvis jeg klikker på den, så kan jeg begynde at designe mit nyhedsletter, eller et nyhedsbrev. Og her ser jeg det rent visuelt, og kan jeg se, hvordan det er bygget op. Og det jeg blandt andet kan gøre, det er at benytte mig af de her funktioner, hvor man bare hiver og trækker, når man bygger nyhedsbrevet. Og det vil sige, hvis jeg for eksempel har lyst til at slette nogle af de her ting, jamen så kan jeg slette det enkelte ting. Nu er det altså teksten, jeg sletter, hvis jeg trykker på slet. Og så kan jeg trykke og slette hver enkelt element. Det vil tage lidt tid, så derfor vil jeg hellere bruge funktionen herude. Så sletter jeg simpelthen Mathilde øreringen. Og her mangler jeg lige at slette den der. Og der sletter jeg så også den pil. Så du kan se, hver gang jeg kører cursoren her hen over et element, jamen så skifter de her ikoner herude til højre. Så lige nu er det altså det element, jeg arbejder med. Det sletter jeg også. Sådan der. Og trykker på slet. Og jeg sletter den her. Og jeg sletter den der. Og der er en pil, jeg lige sletter. Sådan der. Og så er jeg ved at være i hus. Jeg sletter lige den streg også her. Der. Og så sletter jeg den streg.
Sådan der. Så nu har jeg ligesom toppen og bunden af det her nyhedsbrev, og jeg kan selvfølgelig gå ind og ændre ved bare at markere, klikke hen og redigere i teksten direkte. Jeg kan også indsætte nye ting, og det er det, jeg vil gøre nu. For nu vil jeg indsætte nogle nye produkter, og det vil sige, det kan jeg gøre her. Hvis jeg kører cursoren over her, så klikker ned og trækker ind over, så kan jeg fortælle den, hvor jeg vil have den, og hvis jeg slipper den her, så er den klar til at indsætte produkter. Jeg kan søge på produkter, for eksempel på navnet på smykket. Hvis jeg ser dem i listen, så kan jeg klikke på dem. Hvis jeg sletter de her argumenter og siger, at det vil jeg ikke, så får jeg flere kategorier at se her. Jeg kan for eksempel sige, at jeg vil gerne indsætte det her. Jeg ved jo ikke, hvad det er for noget. Der vil jeg gerne have en ylvi-ring, ørering, og så kommer den ind, og så er den sådan set klar, kan man sige. Jeg kan også indsætte flere ting fra den her, i det her emne her. Hvis jeg siger, at jeg gerne vil klikke på dråbe, hvad det så end er, der er en masse forskellige ting, så kunne jeg sætte flueben i de her 4-5 produkter, og så vil de vises og automatisk blive sat ind. Når jeg er færdig med det, så kan jeg sige indsæt det valgte, og så er nyhedsbrevet sådan set klar til at sende igen. Hvis jeg vil forme det her, nu er der altså blå knapper, jamen så kan jeg altså køre cursoren henover og trykke på det her lille tandhjul her. Og der kan jeg så bestemme, hvordan baggrunden skulle være, hvis jeg hellere vil have den rød, kan du se. Og desuden, hvis jeg gerne vil have det venstrejusteret i forhold til, og så videre. Der kan jeg altså forme de enkelte elementer selv. Skalere billeder op og ned. Det er ikke så aktuelt. Det er hurtigt at sætte produkter ind, som sagt, og det er hurtigt at slette dem igen. Så sådan laver man et nyt nyhedsbrev. Og når jeg er klar, så trykker jeg på gem. Og hvis jeg vil sende det, så trykker jeg på næste. Og så er det sådan set klar til at sende til alle. Det er de 2 lister, som altså er WooCommerce eksisterende kunder, nye kunder eller eksisterende kunder, der er kommet til, og alle. Så de 2 lister bliver brugt, når man sender til samtlige. Her er der nogle standardinformationer, og her husker den så overskriften i selve nyhedsbrevet. Jeg kan planlægge afsendelsen til at foregå på det her tidspunkt, eller jeg kan bare trykke på send, og så sender den med det samme. En sidste ting, som jeg ikke viste, det var, at nu vil jeg så ikke trykke send, så jeg siger gem som kladde og luk. Men det var det med hensyn til, hvordan jeg kunne sende en prøve til mig selv, jeg gerne lige vil vise. Så der klikker jeg redigere igen her. Og det her i designdelen. Hernede i bunden, der er noget med kolonner, formatering og forhåndsvisning. Og her, der vil den typisk sende til mig selv, men der kan jeg jo taste en hvilken som helst e-mailadresse og trykke send forhåndsvisning, jamen så får du en test af, hvordan det ser ud i din mailbox. Så det var lidt om MailPoet. Det er jeg sikker på, at du bliver glad for. Jo, en sidste ting, det er jo så også, at i de her abonnenter og så videre, som du ved, der sidder en tilmeldings ting nede i bunden af nyhedsbrevet, jamen det har jeg knyttet til, sådan så at det er knyttet til den her del. Så når jeg klikker og taster min e-mailadresse, så vil det automatisk ryge ind i det kartotek. Og desuden så vil dem, der køber af dig, også automatisk ryge ind i kartoteket. Så det fungerer, som det skal. Nok om det. God arbejdslyst.